taler vi for lidt om døden? Jeg er sikker på, at hvis vi talte mere om døden, så kommer vi også til at tale mere om livet. Jamen, jeg synes ikke, vi taler for lidt om døden. Jeg synes, der er død overalt. Vil du ikke fortælle lidt om din rolle? Jeg spiller Esben, som er Karens kæreste. Og Karen, hun lever i sin egen verden, hvor hun er meget tæt på mørket. Hun kæmper for at leve livet, og hun kæmper for at få lov til at dø. Og hvordan fanden reagerer man lige på, at ens kæreste kommer og fortæller en, at hun ikke har lyst til at være i live længere? Jeg spiller en slags alvidende fortæller. Jeg spiller en af fortællerne, og så spiller jeg Esbens ven. Skal vi tillade aktiv dødshjælp? Noget i mig siger afgjort ja. Jeg synes, det er et voldsomt spørgsmål, men samtidig et super vigtigt spørgsmål. Problemet med aktiv dødshjælp er bare, at når man har rettigheden og tager rettigheden over sit eget liv fuldstændig, så tager man også rettigheden over de efterladtes liv. Hvis det betyder, at der er færre børn, der skal finde deres fædre hængende ude i garagen, og i stedet kan sige farvel på en ordentlig måde på en klinik, så synes jeg, der kan være en vis mening i at legalisere det. Jeg synes, at hvorfor skal man komme ind og se midt af dagen? Det skal man, fordi det er en enestående chance for at få brudt nogle af de tabuer, vi har omkring døden. Og fordi, at det minder os om, hvorfor vi er i live. Vi alle sammen ser verden forskelligt. Og jeg tror, det kan være sundt at stille sig selv nogle spørgsmål. Vil du hjælpe en, du elsker, med at begå selvmord? Hvad kan VR? Jeg er ret uerfaren inden for VR. Det er fedt! Men når man tager sådan nogle her på, så kan man få lov til at låne nogle andres øjne for en stund. Det er meget mere virkeligt, end det er herude. Okay. Yeah. Oh yeah.